Det er onsdag, og Danmarks smukkeste festival er tyvstartet. Hvert år der afholdes Starfighters-konkurrencen, hvor nye bands de dyster om en pladekontrakt. Og konkurrencen er stadigvæk i fuld gang, hvor vi sidder lige her. Men vi har lige netop fanget Turpin, som er kommet fra scenen på Starfighter-konkurrencen. Og hej med jer, drenge. Hej. Hvordan var det? Det var sjovt. Ja. Det var godt job. Rigtig sjovt. Super fedt. Jeg har lige skrevet nogle spørgsmål ned, fordi det er jo helt vildt spændende at følge sådan et helt nyt band og høre, hvad jeres drømme er med det her. Allerførst så vil jeg lige høre, I hedder Turpin. Hvorfor det? Jo, men det er fordi, at da vi var unge, der var der jo sådan en fed tv-serie, der hed Dick Turpin. Og han er så en ensom landevejsridder. Og det synes vi egentlig var rimelig passende til et rockband i dagens Danmark. Det er den ensomme landevejsridder, der prøver at leve for dagen og vejen og giver den gas og hjælper de fattige osv. Så det synes vi passer meget godt. Så Turpin blev det til. Nu skal jeg spørge, hvordan begyndte alt det her? Det er også to, Hansen. Det er også to. Det begyndte sådan set som Hansen Jensen Hvidevarer i Masses kælder, hvor vi lavede et nummer, der hed Postevand og Fællesantenne. Og så tænkte vi, så var vi vel lidt fulde, ikke? Og så en dag, og så skulle vi også have en bassist med, ikke? Det blev så ikke Mads. Det blev jo en, der hed Monte. Men så ville han gerne spille guitar, og så spillede Mads bas. Og så ville Mads ikke spille bas. Og så spillede han guitar, og så Monte, han ville gerne noget andet, og så har vi haft 1000 bassister, og så har vi så Ø nu. Men hvordan er I så endt her i dag? Ej, den tager du, Hans. Okay. Jamen, det der skete var jo, at vi sendte en demo på 3 numre. Ja. Ind til P3, til deres Starfighters konkurrence. Og så valgte de os til at være en af de 8, som de så ville udvælge yderligere 2. Okay. Og de ville ud af de 8, ville de vælge 2, der så skulle gå videre til at spille finale her i dag. Vi havde muligheden for at sende ind til GAFFA og til MTV også, men de skulle vælge direkte finalister. Vi ville gerne prøve at se, om vi kunne få lov til at blive spillet i P3. Derfor sendte vi ind til P3, og da de så valgte os, var vi jo glade, og så blev vi så udvalgt blandt de 8 til at være videre i finalen. Så det var sådan lidt det. Hvordan var det, da I fik at vide, at I var de heldige? Det var en meget spøjs oplevelse. Jeg blev ringet op en fredag formiddag fra P3, og stod set lige vågnet. Havde ikke rigtig fået nogen stemme endnu. Og oven i det havde jeg så ondt i halsen. Rundt i halsen. Så den stemme, jeg snakkede med i radioen, lød meget rusten. Som om jeg har været på et dødsdruk hele natten. Men det var super underligt at blive vækket på den måde af P3. Ja, der er det band, I er hermed gået videre til Starfighters. Det går ikke rigtig op for hende på det tidspunkt. Så den skulle lige sluges, og så skulle der ringes rundt til de andre hoveder med det samme. Hvordan havde I det så lige inden I gik på scenen her i dag? Den tager Jensen. Det må være din. Der var en generelt meget god stemning. Der var generelt rigtig god stemning i resten af banet, ja, men jeg må nok indrømme, at jeg har simpelthen haft så fucking meget nerver, som aldrig nogensinde før i mit liv. Så jeg har sådan set været syg både i går og i forgår, så i dag har været rigtig, rigtig, rigtig slemt at sidde i bilen og føle, at man havde køresyg og kvalme og ting og sager. Men det var godt bentøjet hold. Bentøjet hold, det var faktisk lige før, det var der, jeg var vist bange for, at jeg nærmest skulle kollapse op på scenen. Men jeg må nok sige, at da først vi kom på, jamen så virkede det jo. Nu sidder vi her så småt og hygger os med pølser og øl. Ja, tak for mad. Og jamen, det var så lidt. Og vi I sidder jo og venter på afgørelsen. Nu er der så en masse bands, der mangler stadigvæk at spille nu. Hvordan er det at sidde her og vente på afgørelsens team? Altså, det er jo altid rart, hvis man kunne få det at vide med det samme, men egentlig så er det bare meget rart at have spillet et godt job, altså at have følt, at folk var med. Og altså, lige nu nyder vi det, at der ikke sker noget, og vi kan sidde her og hygge os og grille og have pølser og alt muligt. Så men altså, jeg tror, når vi rammer ved tidtiden i aften, så bliver det nok lidt anderledes. Så er det sådan, Ved tidtiden i aften, der tror jeg, vi sidder og bider negle over, at FCK og Ajax Amsterdam, de spiller. Nej.
Der er den overstået jo. Jeg tror, det er skyllet væk med den kur, vi har fået. Ja, det var helt fantastisk her på Skanderborg. Det var helt vildt. Hvad er jeres drøm med det her band? Nu har I meldt jer til sådan en konkurrence her, og er et stykke på vejen ved at være med i finalen. Hvad er drømmen? Drømmen er jo at lave en god plade. Altså, som folk forhåbentlig godt kan lide, og som man selv kan sætte på og sige, det er sgu fedt, og kan man få lov at lave nogle flere, altså, hvorfor, der er selvfølgelig mange årsager til at spille musik, men altså, det er da helt klart, det som vi gerne vil, det er at lave en god plade, en eller anden dag. Det glæder vi os rigtig meget til. Skål, og held og lykke, og god festival. Tak lige måde. Hvis I gik jeres vej, ikke lige glad, og jeg håber vi får en fantastisk halv time.